Jeg har valgt portrættet af dronning Margrethe den anden af Thomas Clue, som blev malet i 1996. Maleriet af dronning Margrethe har en lukket og statisk komposition. Dette kan understøttes af blandt andet den ligebenede trekant, som her er tegnet med de røde stiplede linjer, som dronningens skikkelse meget klart aftegner mod den sorte baggrund. Det kan også understøttes af den symmetriaksen her optegnet af lilla stiplet linje, som kan startes midt på hendes trøje, gå op midt i hendes ansigt og fortsættes helt op i det sorte. Denne streg deler billedet i to næsten identiske dele og skaber klar symmetri. Der er ikke det store rum i billedet, men det der er dog klart opstillet i forgrund, hvilket er dronningen, og baggrund, altså det sorte. Der er tale om normalperspektiv, hvilket vil sige, at vi hverken ser ned på hende som i fugleperspektiv, eller op på hende som i frøperspektiv. I og med, at der er stort set intet rum af billedet, er der også meget få flader. Der er kun én reel genstand i maleriet, som naturligvis er dronning Margrethe. Dog er der meget klare aftegninger mellem de forskellige dele af hende. Man kan tydeligt se, hvor halsen slutter og trøjen starter. Hårgrænse og læber og øreringe er f.eks. også meget klart skilt fra omgivelserne, på trods af, at der ingen konturstreg er. Der er altså tale om et utroligt naturrealistisk portræt. Alle rynker, skygger og uregelmæssigheder, der end måtte være i dronningens ansigt, hals og hår er taget med i afbildningen. De mange detaljer gør dronningen meget rummelig. Der er dybde i billedet, på trods af, at der ingen reel skilning af lag er. Dette leder os hen til brugen af lys og skygger. Lyset er et naturligt lys, der deler dronningens ansigt i en næsten overeksponeret lyshalvdel, som her er vist med den lyse pil, og en mørk, næsten dyster halvdel, som er vist med den sorte pil. Skyggerne er, ligesom lyset, naturligt, og de er meget mørke. Der er et meget livagtigt og balanceret spil lys og skygger imellem, og i og med, at der tale om naturligt glidende overgange. Farverne i billedet er meget få. De dominerende er den koboldblå trøjen og øreringe, her vist med de små lyse pile, og de forskellige akromatiske farver i billedet, i hår, trøje, baggrund og skygger, her vist med sorte pile. Den koboldblå farve virker umiddelbart som en helt normal blå, men er i virkeligheden et meget diskret hint til, at denne kvinde har magt. Den koboldblå har nemlig igennem hele kunsthistorien symboliseret rigdom, i og med at den på et tidspunkt rent faktisk var dyrere end guld. Ligesom med skyggerne er der tale om et nuanceret og naturligt forhold mellem de lyse og mørke farver, i og med at de akromatiske farver spænder fra den helt sorte til den næsten helt hvide. Billedet virker umiddelbart koldt og dystert, men de meget røde læber, her omtegnet af en sort streg, skaber en meget klar kvantitets- og koldvarm kontrast op imod det grålige, sammen med den svagelige røde farve, som dronningen har fået i hele ansigtet. At ansigtet som det eneste i billedet er prydet med varme farver, gør, at man med det samme retter sit blik mod dette. Vi skal altså lægge mærke til hende og genkende hende som vores levende gode dronning. Normalperspektivet og den meget realistiske afbildning signalerer, at dronningen bare er et helt normalt menneske af kød og blod, og vi almindelige borgere er på lige fod med hende. Der er intet i dette portræt, der signalerer, at hun er dronning. Dette er noget, vi ved ud fra titel på maleriet og vores kendskab til vort eget kongehus. Dette drager Thomas Clue nytte af til at understrege, at hun er et folkets dronning. Til forskel fra Andy Warhols Queen Margaret, som vi her ser på højre halvdel af slidet, fra 1984 skal Thomas Clues portræt ud fra komposition, farver, lys symboliserer, at dronningen bare er et dødeligt menneske som ellers andre. Andy Warhols skildring af dronningen er præget af stærke, gule, vinrøde, næsten pinke farver, konturstreger, overlapning, prangende smykker og en tiara. Dronningen er i profil, hvilket symboliserer, at hun er ude for rækkevidde. Hun er ikke interesseret i beskueren overhovedet. Smykkerne signalerer overflod og tiaraen magt. Det er altså i dette værk tydeligt, at Margrethe er dronning. Konturstregen og de meget fremtrædende farver gør næsten dronningen til en form for tegneseriefigur.
Hun er ikke virkelig, hun er out of this world. De to malerier er altså to sider af samme sag. Der er ingen tvivl om, at begge malerier skal forestille dronning Margrethe den anden af Danmark, men hun kunne lige så godt være to forskellige personer. I Thomas Clues maleri virker det som afbildningen af den borgerlige middelmodige Margrethe, mens Andy Warhols virker som afbildningen statsoverhovedet. Og det var min analyse af Thomas Clues billede af dronning